Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jamen, i dag, det er jo lang tid siden jeg var lavet en ny video sidst, ikke? Men i dag, der synes jeg, vi skal gøre noget sjovt i dag. I dag, der prøver at gå over så mange af alle mine uger, jeg kan. Simpelthen fordi jeg har fået så mange nye uger efterhånden. Så jeg synes simpelthen, at vi skal gå over dem alle sammen. Og jeg har haft et halsbetændelse, så jeg er lige ved at komme ovenpå igen, så det er derfor min stemme lyder lidt fucked. Og det er også nok derfor jeg hoster lidt en gang imellem. Men det skal ikke tage af. Men vi kan jo starte her med den boks her. Min Tissot-boks. Og der er jo... Hold da kæft, der var sgu da 3 i. Nå. Men vi kan da gå med det første her. Det første, det er mit Tissot Seastar Powermatic 80. Ja. Købte jeg en kammerat. For, hvad fanden var det? 500 kroner, jeg gav for det. Og ja, det er jo faktisk fint stand, det er kun låsen hernede. Så man kan se, der er ridset. Men selve længden, den er jo ikke ridset jo. Det kan jeg jo se. Og glasset, det er jo heller ikke ridset, kan jeg se, for det kan jo få kraftigt. Så det er jo mega fedt. Vi kan tage de to sidste i her, og så har jeg de 2 Rolex-ure i mit skab. I kan se. Jeg har fået også et par tæk, I kan få lov til at se i dag. Næste. Det er det her. Breitling. Et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er for en model. Eller hvad det hedder, eller hvad fanden det er. Men det er et mega lækkert Breitling. Der står Breitling i det remme. Så, ja. Og nu til et af mine absolut favorit Breitling-ure. Mit Breitling for Bentley. Motherfucker stort ur. Også ægte. Så, ja. Yeah. Nu vil jeg lige tage det her af, og så vil jeg finde de 2 Rolex-ure, så I kan se dem. Vent lige et øjeblik.